Vi er ved at være klar til en start, er vi. Der er fem røde, der tænder, og så slukker vi. Presset skal nok komme for de to Datsun 240 set. Kigger vi på tiderne, så var Mads Leth Sørensen faktisk 3 sekunder hurtigere end de andre. Ja, så slap dog af. Så 2 sekunder i hvert fald hurtigere. Så det vil vi se inden længe. Og Mads er forbi. Yeah.